Danish verbs with conjugation and examples. Lesson 14. Tage. To take, to grab. Jeg tager. Jeg tog. Jeg har taget. Jeg tager. Jeg tog. Jeg har taget. Jeg tog toget til Frankrig. Jeg tog toget til Frankrig. I took the train to France. Føle sig. Føle sig. To feel. Jeg føler mig. Jeg følte mig. Jeg har følt mig. Jeg føler mig. Jeg følte mig. Jeg har følt mig. Jeg føler mig dårligt tilpas. Jeg føler mig dårligt tilpas. I feel bad. Vise. Vise. To show. Jeg viser. Jeg viste. Jeg har vist. Jeg viser. Jeg viste. Jeg har vist. Han viste mig et billede. Han viste mig et billede. He showed me a picture. Ske. Ske. To happen. Jeg sker. Jeg skete. Jeg har sket. Jeg sker. Jeg skete. Jeg har sket. Hvad skete der? Hvad skete der? What happened? Koste. Koste. To cost. Jeg koster. Jeg kostede. Jeg har kostet. Jeg koster. Jeg kostede. Jeg har kostet. Hvor meget koster det at besøge Ungarn? Hvor meget koster det at besøge Ungarn? How much does it cost to visit Hungary? Kysse. Kysse. To kiss. Jeg kysser. Jeg kysset. Jeg har kysset. Jeg kysser. Jeg kysset. Jeg har kysset. Jeg kyssede hende. Jeg kyssede hende. I kissed her. Kramme. Kramme. To hug. Jeg krammer. Jeg krammede. Jeg har krammet. Jeg krammer. Jeg krammet. Jeg har krammet. Jeg krammede hende. Jeg krammede hende. I hugged her. Deltage. Deltage. To take part. Jeg deltager. Jeg deltog. Jeg har deltaget. Jeg deltager. Jeg deltog. Jeg har deltaget. Jeg deltog i en undersøgelse. Jeg deltog i en undersøgelse. I took part in an investigation. If you enjoyed this video, click the like button and subscribe.